Jep, så er vi så på Jan B's værelse på Hotel Boa Vista, tror jeg nok det hedder. Og der er så med total 80'er stil her, med striber på væggene og så videre. Der står han så inde. Den gamle tosse. Og så er det så, går man ned her med cafébord, og så er der så lige den her terrasse her. Der er okay udsigt herudefra, vil jeg sige. Den kan man så stå hernede. Vi kommer for tid til at komme i den jo. Men ellers så fin udsigt. Og møgen herfra.